Jeg hedder Stine Hæk, og jeg er psykolog i Silkeborg, hvor jeg hjælper børn med angst og voksne og unge med angst. Og jeg er medforfatter på en bog, der handler om, hvordan man hjælper med bekymringer og også angst for børn. Og det er derfor, jeg har fået lov at sige noget her i dag om, hvordan man kan hjælpe vores børn her i coronatiden. Den her tid med corona, det er også en tid, hvor der er rigtig mange børn, der bekymrer sig. Alt for meget. Og de bekymrer sig for, at de selv bliver smittet, de bekymrer sig for, at deres familier bliver smittet og syge, og måske endda dør. Det er en tid, der giver os nogle udfordringer som voksne med, at skal prøve at hjælpe vores børn med at håndtere de her bekymringer på den bedst mulige måde. Sundhedsstyrelsen, de fortæller os, at vi skal tale med vores børn om deres bekymringer for corona. Og det er jo vigtigt, at vi sådan, at vi får talt med børnene om det her, de bekymrer, eller hvad de bekymrer sig om, og hvad tanker de har, og hvad det er, de er bange for. Og det giver samtidig sådan en udfordring med at balancere, at vi får svaret på alt det, som vores børn er bekymrede for, men at vi samtidig også ikke får fortalt dem mere, uden at fortælle dem så meget, at de bliver mere bekymrede eller angste. For corona. På den ene side, så kan vi nemt komme til at sige til vores børn, at det skal du ikke bekymre dig om, eller det skal du ikke tænke over. Og det er, som dem af os, der har prøvet at få en sang ud, som vi har fået på hjernen, at få den trykket ud af hovedet igen, det er jo meget nemmere sagt end gjort. Og sådan er det også for børnene, fordi corona, det kan blive til en uhyggelig sang, hvor det ene uhyggelige vers efter det andet, det kobler sig på. Det er vigtigt, at børnene får lov at give udtryk for deres bekymringer. Det er vigtigt, at de sådan får fortalt, hvad de er bange for, og de får svar på de spørgsmål, som de har. Men det er også vigtigt, at vi holder os til fakta, og vi selvfølgelig tilpasser vores svar efter, hvor gammel barnet er. Og så er det lige så vigtigt, at vi lader være med at svare på mere, end de spørger om. For rigtig mange børn, der giver det ro, når vi får talt om tingene, de får svar på deres spørgsmål, og vi sådan kommer omkring de her ting og forestillinger og det, de har hørt, jamen, så bliver de roligere og kan gå tilbage til deres leg eller til, hvad de nu er i gang med. Men nogle børn er også mere ængstlige, og for hver svar, de får, så er det som om, der dukker en ny bekymring op. Og vi kommer nemt til, at for hver bekymring, vi får trykket på plads, jamen, så popper den op igen lidt senere, og der kommer en ny. Børnene spørger måske ind til ting, som de allerede har fået svar på rigtig mange gange. Så hvis du sådan oplever, at dit barn bliver egentlig mere bekymret, jo mere du forklarer, jo mere bekymret bliver barnet, så kan det være en idé at begrænse bekymringsstrækken og i højere grad hjælpe barnet med at flytte fokus fra alle de her tanker, der kommer og forstyrrer. Så i stedet for, at vi sådan kommer til at sige, jamen, hvad bekymrer du dig om? Og corona er jo ikke, det er jo ikke lige så farligt for børn, som det er for voksne. Mormor, hun er ganske vist gammel, men hun er også stærk. Og vi har dygtige læger, og mormor passer også godt på, og hvad vi nu sådan kan sige for at berolige, jamen, så kan vi måske gøre barnet opmærksom på, ej, hvor er det også bare irriterende, at de her tanker, de bliver ved med at køre i ring og forstyrre dig, og fortælle dig om alt det, der kan gå galt, og hvor farligt det er. Og ved du hvad, de der coronatanker, de skal simpelthen ikke lov at ødelægge mere for dig i dag, så skal vi ikke prøve at hjælpe hinanden med at lade de der tanker passe sig selv, og så gå i gang med noget andet. Det kunne være, at vi kan invitere børnene til at sige, jamen det ville være dejligt, hvis du ville gå med ud og lave lasagne, og så holder man en hyggelig snak i gang imens, eller det kan være, at du skal ud på trampolinen og hoppe sammen, eller vi kan tage et spil uno, eller vi kan gå en tur med hunden, hvor man ligesom får tankerne væk fra bekymringerne og over på noget andet. Typisk så får børnene det bedre, mens vi er i gang med noget andet. Og der er det jo en refleksion hver sammen med barnet bagefter at sige, lad du egentlig mærke til, at da du sådan, mens du gik med hunden, eller mens du var i gang med noget andet, lad du så mærke til, at så er det som om de der coronamonster-tanker, de trådte lidt i baggrunden. Altså det er jo selvfølgelig ikke, fordi de gik væk, men det er jo ligesom om, du ikke rigtig lagde mærke til det mere. Og det er fordi, at det er jo meget fint, at vi kan aktivere barnet, vi kan holde dem i gang med noget andet og aflede dem, men vi vil også rigtig gerne have, at barnet selv lærer, jamen det er egentlig rarere, når jeg går i gang med noget, eller de her tanker passer selv,
For så kan barnet også bedre hjælpe sig selv, når bekymringen kommer. Lige så vigtigt er det også, at vi voksne, vi er naturligvis også bekymrede i den her periode. Og på samme måde, som vi gerne vil have, at børnene skal tillade sig selv de her coronabekymringer, at de kun bliver tilladt en bestemt mængde tid, jamen, så kunne det også være noget i det, at vi prøver at gøre det samme for os selv. Fordi vi prøver at hjælpe børnene med at holde fokus på alt det, der stadigvæk er i hverdagen, og alle de almindelige ting og alle de sjove ting. Sådan at det også er det, der fylder med middagsbordet og i vores snakke derhjemme og i vores snakke med os selv for den sags skyld. Der var sådan en 10-årig pige, der kommer i min praksis. Hun fik givet sådan et rigtig fint eksempel på, hvorfor corona kan være skræmmende for børn, og hvorfor det er enormt vigtigt, at vi voksne også forholder os til vores egen bekymring. Fordi hun sagde sådan, at jamen det, hun synes var allermest skræmmende ved corona, det var, at de voksne de var også bange. Og når hun sådan plejede at bekymre sig for, at der kommer en indbrudstyv, eller der kunne ske det ene, hun kunne vælte dem på cykel, eller hvad hun ellers kunne bekymre sig om, så de voksne plejede at være rolige og sige, at det skal nok gå, men nu kunne hun se på dem, at de også bekymrer sig. Så vi hjælper også vores børn ved at udstråle, at vi har styr på det. Og ja, vi er også bekymrede, men vi har kontrol, og det skal nok gå. Og det er jo også en opfordring til os voksne, at hvis du bekymrer dig, hvis du selv bekymrer dig mere end godt er for corona, jamen, så fortæl med nogle voksne omkring det. Og rigtig gerne, mens børnene ikke er i nærheden. Og vi får jo de her retningslinjer fra myndigheden, som vi kan være enige og uenige i. Men det giver også noget tryghed for børnene, hvis vi støtter op omkring det, der bliver sagt fra myndighederne. Og så diskuterer vi, hvis vi er uenige, også igen med nogle andre voksne. Og ikke mens børnene hører det. For det er med til at give en følelse af, at vi ved godt, hvor vi skal hen. Og det hjælper børnene til at slippe bekymringerne. Det giver en større tryghed.